I august 1536 blev den danske kirkes øverste leder arresteret. Kongen og hans rådgivere placerede hovedansvaret for borgerkrigen, grevens fejde, der var gået forud for reformationen, på biskoppernes skuldre. Kirkens øverste leder blev nu kongen selv, og selve det middelalderlige bispeembede blev afskaffet. Biskopperne blev erstattet af nye evangeliske superintendenter. I modsætning til de nye superintendenter havde de arresterede og afsatte biskopper en adelig baggrund. I senmiddelalderens Danmark udgjorde kirkens ledende lag overvejende, men ikke udelukkende, af adelige. Det står i kontrast til situationen efter reformationen, hvor en gejstlig løbebane som karrierevej ikke længere var aktuel for danske adelige. Nu var kirkens øverste lag blevet frataget den økonomiske og politiske betydning, de middelalderlige biskopper havde haft. Det kan være nemt at få det indtryk, at adelige i senmiddelalderen primært valgte en gejstlig løbebane af værtslige årsager. Men hvis vi ser nærmere på Jørgen Gyldenstierne, der var bror til en af de afsatte biskopper, får vi et lidt andet billede af, hvordan liv og karriere også kunne forme sig for en af de adelige, der havde fulgt en gejstlig løbebane før reformationen. Indskriften på Jørgen Gyldenstiernes gravsten fortæller os, at han var en lært mand, og at hans dyder såvel som hans herkomst adlede ham. Han kom ikke til at varetage nogen formel funktion inden for den nye evangeliske kirkeorden efter reformationen. Men som en lært renaissancehumanist kom han alligevel til at bidrage positivt til det gejstlige miljø omkring domkirken og latinskolen i Odense, hvor han levede ugift frem til sin død i 1551. Vi kender ikke hans fødeår, men vi ved, at han var runden af et højadeligt miljø. Hans far var ridder og rigsråd Henrik Gyldenstierne til Iversnæs, en herregård på Vestfyn, og også morens slægt, Billerne, hørte til de toneangivende slægter i samtidens Danmark. Første gang vi møder Jørgen Gyldenstierne er midt i 1520'erne, da han skriver breve hjem fra Italien, hvor han opholder sig under sin uddannelsesrejse. Uddannelse var en nødvendig forudsætning for at kunne bestride de høje kirkelige embeder, som Gyldenstierne havde retning imod. Han kommer hele vejen til Rom, og i Bologna fordyber han sig i juridiske og humanistiske studier. Fra Italien tager han videre til Tyskland, og det er formentlig der, han opnår magistergraden, inden han vender hjem til Danmark igen for at gå i kongens tjeneste. Når vi møder ham i de første år af 1530'erne, kaldes han kongens sekretær. Allerede før reformationen havde de danske konger mulighed for at belønne for eksempel deres kancelliembedsmænd med attraktive kirkelige embeder, som de havde sikret sig den formelle ret til, eller som de i praksis og i forståelse med de skiftende paver var i stand til at disponere over. Og det er på det her tidspunkt, at Gyldenstiernes karriere for alvor tager fart. Han opnår sæde i flere landets domkapitler. Kongen udpeger ham for eksempel til at være ærkedegn ved kapitlet i Ribe. Og fra Odense får han i 1532 brev fra sin bror, der i mellemtiden er blevet biskop. Der i byen er der netop blevet et præsteembede ledigt, et såkaldt vikarie. Vikarier var embeder, der var forbundet med de privat stiftede messelæsninger, der spillede så stor en rolle i senmiddelalderens religiøse liv, men som ophørte med reformationen. Gyldenstiernes egen slægt havde for eksempel et kapel med alter og daglige messelæsninger ved Sankt Hans Kirke i Odense. I brorens brev kan vi blandt andet læse, at der hører en skøn residens til vikariet, og snart efter må Jørgen Gyldenstierne da også være kommet til Odense, hvor vi møder ham efter reformationen. Det gods, som adelige før reformationen havde skænket til messelæsninger, fik deres arvinger efter reformationen mulighed for at kræve tilbage. Det var en mulighed, Gyldenstiernerne selv gjorde brug af i forhold til deres messestiftelse i Sankt Hans Kirke i Odense. Men i udgangspunktet kunne det først ske efter, at den siddende indehaver af et embede var afgået ved døden. Selvom der også var et ønske om at inddrage alter- og messestiftelsernes indtægter i understøttelsen af skolerne og af sognepræstembederne, og selvom Jørgen Gyldenstierne også kom til at opleve et vis pres på sine indtægter,
så ser det da også ud til, at hans rettigheder i de fleste tilfælde er blevet respekteret. Han kunne i hvert fald bevare sin embedsbolig i Odense, hvor han som sagt levede frem til sin død i 1551. Her kunne historien om Jørgen Gyldenstiernes forbindelse til studierne, til den gejstlige verden og til kirken så være stoppet. Men hans testamente fortæller en anden historie. I sit testamente forærer Gyldenstierne nemlig sit omfattende bibliotek til Odense Domkirke Sankt Knuds og til de gejstlige ved byens kirker og ved latinskolen. Blandt de næsten 150 titler i biblioteket er der værker, der viser tilbage til både hans ungdoms juridiske og humanistiske studier i Italien. Der er romerske komedieforfattere og historiske værker, og værker og en udgave af Saxo tyder også på en interesse for fædrelandets historie. Der er værker af renæssancens lærde fra hele Europa, men noget af det, der virkelig springer i øjnene, er også de mange værker af Luther, Melanchthon og andre toneangivende tyske reformatorer. Det tyder ikke på, at han har været afvisende over for at sætte sig ind i den nye tids tanker. Hvis vi ser på de andre gaver i testamentet, giver de i det hele taget indtryk af, at Gyldenstierne har følt sig forbundet med stiftsbyens gejstlighed bredt set. Prieren i benediktinerklostret Sankt Knuds, en mand, der også fandt sig til rette i den nye tid, får en særlig gave, et stort sølvbæger. Men der er også gaver til latinskolens fattige peblinge, til hver af sognepræsterne i byen og til den evangeliske superintendent Jørgen Jensen Sadolin, der havde erstattet Gyldenstiernes egen bror som den øverste leder af den fynske gejstlighed. At Gyldenstierne og Sadolin sendte latinske vers til hinanden, tyder heller ikke på et dårligt forhold. Den højadelige Jørgen Gyldenstierne havde gjort karriere i kirken før reformationen, men han var med til at skabe rammerne om et gejstligt lærdomsmiljø i omkring domkirken efter reformationen. Det kan være vanskeligt at komme helt tæt på 1500-tallets mennesker som individer, men kilderne, der fortæller om reformationstidens overgangsskikkelser, som for eksempel Jørgen Gyldenstierne, og mange andre skæbner fra senmiddelalderens og renæssancens Danmark, findes blandt andet i Rigsarkivet.